Hej allesammen, velkommen til min kanal. I dag, der vil jeg, hvad det hedder, lige spørge om noget. Jeg har min mobil, som jeg filmer med, ikke? I går var jeg ude og spille Pokémon Go med ham her. Yeah. Og jeg blev lidt sur, fordi jeg lige pludselig forsvandt alle mine Pokéballs. Jeg havde 45, jeg brugte 3, og så var de alle sammen væk. Men, gå din vej. Nej, jeg vil sidde siden af dig. Nej, gå. Men så blev jeg lidt sur, og jeg kastede min telefon. Og jeg kastede mod en hæk, men der ramte en skråning, en græsskråning, og fløj ud på vejen. Så kom der en bil. Og hvad skete der så? Hvad skete der? Kørte bilen min telefon over? Eller var han så sød at dreje udenom den? Jeg kendte ikke personen. Jeg var virkelig bange for, at der skete noget med min telefon. Og jeg ved ikke om... jeg vil jo ikke forklare, hvad, om der skete noget med den. Men i hvert fald, I kan jo, hvad det hedder, skrive noget i kommentaren, hvad I tror, der skete med min telefon. Kørte han over den? Kørte han ikke over den? Eller er det bare alt sammen liv? Værsgo og skriv nu. Okay, nu hvor jeg har skrevet, så vil jeg bare lige sige, at i morgen bliver alle de her kommentarer trækket op i en Whisper Challenge, sammen med hans kommentarer. Fordi han har også lavet en video, hvor det han har sagt det. Og ja, og den Whisper Challenge, den kommer ud klokken 7 cirka, så hvad det hedder. I kan tjekke den ud der. Og jeg vil... Farvel! Og jeg vil kåre en vinder, altså ikke som i... ja, du vandt. Hvad er præmien? Der er ikke nogen præmie. Men jeg vil bare... Hold din kæft. Men jeg vil kåre vinderen, som i den sejeste på min kanal. Og ja, Philip Risborg, jeg tager ikke dit spørgsmål, hvis du svarer på det. Så hvis der du svarer rigtigt, så bliver du valgt som den sejeste på min kanal. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og abonner, og ses i næste gang. Hej hej.